Du ein Speak Deutsch. You don't speak Deutsch, du Buggy. Ich kann ein bisschen Du kunne bare lade være at blive promoted. Deutsch What the sprechen. fuck? Ich, Hvad laver du, Chris? What the fuck? Du skød på samme tid, Chrissy. Nu er der smuttet mig eller sådan noget. Det siger jeg ingenting. Chris, han har bare lige smidt sit headset ud af vinduet nu. Ja. Han lavede den der, hvor man bare siger, now, fuck this, kaster sin det er lige controller hollandsk. hen over rummet, åbner vinduet, kaster sin stol ud gennem vinduet og smadrer sit headset ind i skærmen på sin Xbox. Eller på sit TV, ja, skærmen. Nå, jeg har også set en mega sjov, funny some fails med Face og det